strategien for at give noget, som er så skræddersyet til modtageren? Hvad med trykket var det? Hvad med trykket? Hvordan prissat på det? Vi har været igennem rigtig mange forskellige modeller for, hvordan man kan få gode idéer, men altså, vi er jo endt ud med at faktisk køre sådan en benhård brainstorm, kan man sige, hvor vi har tænkt alle idéer op, og egentlig ikke har sagt, at der skulle være nogen loft for, hvad der var en god og en dårlig idé. Nu havde vi så, hvad skal man sige, det her store katalog af idéer, og nu skal vi så have kogt det ned til nogen, vi kunne se var måske de bedste, og dem, hvor der også var den bedste forretning. Vi har, hvad skal man sige, i fællesskab fundet ud af, hvad var det egentlig for nogle idéer, som vi havde de bedste mavefornemmelser med. Hvad var det for nogle idéer, hvor vi så, der var et marked, altså og især hvor var der hvad var det for nogle idéer, hvor man kunne se, at vi virkelig skabte værdi for nogle kunder. Og så den udfordring, vi står overfor nu, det er jo så meget med den her lean startup-tankegang. Det er, at man skal jo på en eller anden måde have testet sine idéer af relativt billigt. Man har bygget mange af sine idéer på nogle antagelser. Og det er jo antagelser, indtil de på en eller anden måde blevet testet ude i markedet. Så det er noget af det arbejde, vi står overfor nu. Vi var i 2 butikker af de største, der var der. Vi kunne godt høre bare allerede den første, vi gik ind i, at det blev jo bakke. Ja. Ja, men altså det er jo tit, som iværksætter, så prøver man jo at få den forkromet og forgyldt idé, som ingen endnu har opfundet. Og nogle af de idéer havde vi også i vores oprindelige idébank. Og så er der jo muligheden for at gå ind og se, om er der taget et patent på det her, eller kan vi via noget research finde ud af, om er der nogen, der allerede har tænkt det her. Og der må vi så konstatere, at der er jo mange, der siger, at man skal passe på med at fokusere for meget på at få den helt unikke idé. Fordi det tit drejer sig om, det er i virkeligheden at kigge på, hvor er der allerede nogle markeder, hvor er der allerede nogle kunder med nogle behov, og hvor er der måske nogle leverandører, der ikke gør det så godt i øjeblikket.